Hollandaise sauce har ry for at være svær at lave, men når det går galt, så er det fordi, man får temperaturen forkert. Så med stove, hvor man kan styre temperaturen præcis, der er det utrolig let at lave, og det lykkes hver gang. Og det er de samme ingredienser, man plejer at bruge til en hollandaise, så den del er nem. Find hollandaise-opskriften i appen. Tænd for panden. Jeg smelter smørt i en pande. Det er jo ikke altid, at man lige har 2 pander eller 2 gryder. Det timelapsede jeg lige. Skil æggeblommerne fra æggehviderne. Vi skal kun bruge blommerne. Det gør ikke noget, der kommer en lille smule hvide med. Kom citronsaften op til blommerne. Og varm blommerne op. Og så hæld stille og roligt det lune smør i æggeblommerne, mens du rører rundt. Og den bliver relativt tyk, og hvis du gerne vil have den lidt tyndere, så kom lidt af æggehvidestofferne fra smøret i, altså vallen. Det plejer jeg at gøre. Jeg kan godt lide den her konsistens. Og så let er det. Og så kan den holde sig varm, indtil du skal servere den, fordi den bliver ikke ødelagt, når den står ved de 58 grader. Så det skal du prøve.